Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer på Stoffersy i Skanderborg. Jeg sidder her med Creative Vario Tool for Prym, som er et fantastisk redskab til at hjælpe, når man skal sætte trykknapper og snøre ringe og alt, hvad der findes inden for den verden i. Det, jeg lige vil vise jer i dag, det er, hvordan man laver en smart måde at hænge sine grydelapper op på. Det kunne selvfølgelig have været en fin strop i båndet, men det ser altså også lidt sej ud med de her snøreringe, koseringe, eller hvad man nu kalder dem. Så det, vi lige skal gøre her, det er at få markeret, hvor ringen den skal sidde. Og det her det er sådan 11 mm størrelse, jeg arbejder med. Så jeg lægger lige ringen på, der hvor jeg vil have den placeret. Og så bruger jeg min trickmarker her til at lave markeringen inde i midten. Sætter jeg simpelthen lige en prik. Sådan der. Så har jeg den at styre efter, nu når jeg skal stanse hullet ud. Og der er det her hulværktøj med, når man køber tilbehør til snøring. Så jeg sætter skålen her nederst, og så hugpipen, den sidder øverst. Sådan. Jeg trykker lige en gang ned, for at jeg er sikker på, at værktøjet sidder ordentligt fast. Og så sætter jeg grydelappen ind under, og så pejler jeg jo efter min markering. Sådan der. Og så skal den have et ordentligt tryk her. Sådan der. Så har vi nu et regulært udstanset hul her igennem alle lagene. Sådan der. Og jeg tager hulværktøjet ud. Og så skal jeg have værktøjet i, der passer til korseringene. Og den store grønne skål kommer herned i bunden. Og det værktøj, der standser ringen ud, det sidder op for oven. Smut. Sådan. Og jeg trykker lige igen ned, så jeg ved, at værktøjet er monteret ordentligt fast heri. Sådan der. Så skal jeg have lagt den ring med halsen, den skal jeg have proppet ind igennem stoffet. Og det er nemmest, når jeg sidder med det her ude i fingrene. Så jeg putter ringen i her fra ret siden af. Trykker lige ned, så jeg kan få stoffet ned omkring halsen. Sådan der. Og så skal jeg lægge bagsideringen på. Og der er en bagside, som ligesom har sådan en dyb rille. Det er den, der skal vende opad. Den anden side er mere sådan rund i det. Her, hvor der er ligesom, jeg kan få neglen ind i rillen, det er det, der skal vende opad, for der skal det der overskydende materiale af halsen kravle ind i. Så nu har jeg det hele placeret her, og så skal jeg have det ind i værktøjet. Sådan der. Og så får den igen et godt tryk. Sådan. Og så har vi en fin kovsering sat i her. Godt og stabilt. Så det her gik jo for mig som en leg. Men det er altså også fordi, jeg har øvet mig. Når jeg skal lave sådan noget, så laver jeg altid en prøve med de samme materialer. Og så laver en test. Fordi det er simpelthen så rart at have styr på. Kan den nu komme igennem materialet, og hvordan får jeg det lige placeret? Så lav altid en prøve, så er du sikker på, når du arbejder i det rigtige materiale, du får et godt resultat. Så super god hjælp af Creative Vario Tool, så du får nogle smarte koseringe sat i her, der og alle vegne. God fornøjelse.